Og så lovede vi sidste mandag at sende anden udgave af 10-årsjubilæet for mødestedet i ungdomsskolen. Festlighederne startede med en reception i mødestedets lokaler fredag den 13. kl. 14.30, hvor Ole Bjørstorp indledte med at lykønske klubben. Og jeg vil gerne så starte med på byrådets vegne og ønske jer tillykke med 10-årsjubilæet her i mødestedet. Og I er jo som ungdomsklub blevet ungdomsskolens tilbud til 13-18-årige. Og så har jeg prøvet at studere den udvikling, der også har været i programvirksomheden. Og det har vi både læst alle sammen og nu set masser af eksempler på, når vi sådan har været her med passende mellemår. Men altså fra 16 kroner om måneden får man altså følgende. Der kan man kan bruge spillemaskiner, man kan spille billard, og så blev jeg belært om for nylig, at der var noget, der hed airhockey. Og så kan man spille bordtennis, forskellige former for brætspil. Og så er der et stort musikrum. Der er diskotek. Vi arrangerer fester. I hvert fald en gang om måneden har I store diskoteksfester. Og så har I forskellige foredrag, film og diverse ture. Det er bare for at nævne nogle af de vigtigste ting, som I faktisk er i stand til at sætte i gang. Tidligere klubleder Jørgen Jølund gav også klubben et ord med på vejen. Ja, jeg vil bede om at knytte et par anekdoter, par historiske bemærkninger til det, som vi nu står om her, nemlig mødestedets 10-års jubilæum. Og hvad har 200 døde køer? Vi er på Fyn, over ved Fraude. Jeg har tallet 3.652. Hvad har et overvældende lysvæld? Hvad har en overskåret ambulance? Og hvad har en hel masse unge mennesker med det her at gøre? Jo, se, de 200 døde køer, de døde tilfældigvis den 13. januar 1985 over på Fyn, det hedder Mutter Klovsyge. Så det var altså dagen, hvor vi fik startet klubben her. De 3.653, det er det antal dage, der er gået siden. Det overvældende lysvæld var en lampe, som jeg skal komme lidt ind på senere, som vi monterede. Ja, det blev først færdigt om søndagen nemlig. Den overskårende ambulance var man, hvis man var diskjockey dengang, ville kunne sammenligne med det lykkelige Arabien. Så varmt var der i hvert fald inde i den, når der var musik. Og de mange unge mennesker er de mange unge, de tusinder af unge, som har været tilknyttet mødested på den ene eller den anden måde i løbet af de 10 år, der er gået. Jeg kan vintenten se, at herovre på væggen hænger der stadigvæk en rest af en resultat af en af de grupper, der har været tilknyttet hernede, nemlig dem fra Fremtidsværkstedet. De skulle engang lave en beretning til nogle spanier om, hvordan det var at være ung i Danmark. Vi havde regnet med, at de ville gøre det med videoer med billeder, men de valgte at udtrykke sig i malerier, og vi valgte så bagefter at hænge billedet op herovre, som en minder om den tid. I den tid, hvor jeg var her, og bagefter har jeg også hørt, er der ikke grænser for, hvad der er blevet talt hernede. Der er blevet talt spansk, og ungarsk, og tysk, og engelsk, tyrkisk, og urdu, og også dansk. Det har altså været et sted, som næsten er et sindbillede på, hvad Ishøj Kommune er, et mødested for mennesker fra alle dele af verden. Det finder jeg godt, og det finder jeg er et sted, jeg har altid oplevet det her sted som et sted, hvor man kunne mødes på betingelser, som ikke stillede andre krav end dem, som medlemmerne gerne ville have. Så derfor så vælger jeg med den her lille gave, som en af de unge på det sted, hvor jeg nu arbejder, har fremstillet det her i formiddag. Det blev ikke helt, som vi havde tænkt os, når den rigtige udgave kommer, så får I den. Men hvis ikke I er klar over det, så er I blevet 10 år i dag, vi har her sygt bevis på det. Tillykke med det, og held og lykke fremover. Jeg synes ligesom Ole, at vi skal lade det køre mod himlen, lade det gjalle en gang. I et trefoldigt hurra for denne her klub. Mødestedet længe leve. Hurra! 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 Tak skal du have. Så vil jeg som et af de sidste ting, ikke det bliver sidst. Det billede, der er kommet her i hjørnet, er et billede, som er vores malergruppe Mundo, som vores maler i ungdomsskolen og vores ungdomsskolehold har tegnet eller malet specielt til klubben. Og det var skulle illustrere et mødested med et vandhul, hvor at, og hvad hedder det,
himlen og vandet og sådan noget, går ud i et og sådan noget, at man, det er der, hvor man samles alle steder. Lørdag gik det løs med konkurrencer i blandt andet klippeklatring og sumobrydning. Det var et fald til blå. Det var blå, der gik ned. Det var blå, der gik ned. Hvis blå går ned en gang til, taber blå. Ja, værsgo, kør. Så er det nu, det gælder. Så... Hey, der gik blå ned igen. Det var blå, der gik ned. Under festen spurgte jeg Michael Krøll, om klubben har oplevet problemer i forbindelse med alkohol og stoffer. Næh, nu har vi jo været her i 10 år, og jeg har selv gået i ungdomsklub før tid, og der drak man, hvad jeg jo indrømme, man drak sig en bajer eller tre, inden man gik til fest og sådan noget. Og det har vi aldrig haft problemerne hernede, må jeg sige, og hvorfor forstår jeg ikke i første omgang, men folk har respekteret, de unge mennesker har respekteret, at hernede drikker man sig ikke fuld. Selvfølgelig, vi vil ikke forbyde, at folk drikker et glas øl eller et glas vin med forældrene derhjemme, og så når de kommer herned og har drukket et glas øl, det bliver deres eget problem. Men der er ingen her, der må, på nogen måde må være synlig for ruse, og det er heller ikke noget problem. Det har vi så at sige aldrig har problemer med heller. Så forældrene, de kan trygt sende deres børn afsted hernede om aftenen? Jeg vil sige, det er nok et af de tryggeste steder, og hvis forældrene ikke mener det, så er, de meget velkommen til at komme ned og se det, og alle er der meget velkommen til at komme ned og se, hvad det er for en ungdomsklub og hvad det er for et sted. Vi snakkede også med en af igangsætterne af mødestedet og spurgte ham, om de havde nået de mål, de satte sig for 10 år siden. Ja, og vi nåede meget mere, fordi oprindeligt var det jo tilbud om noget almindelig fritidsaktivitet, men det blev meget hurtigt til meget andet. Det blev til spændende foredrag. De unge, de kom både til Peru og til mange andre steder i verden. Vi havde berømte kunstnere hernede, som man kunne stille spørgsmål om alt muligt. Vi havde optræden af god kvalitet hernede, og det betød, at vi efterhånden fik lavet en klub, som bestod både af et afslapningsniveau, kunne man kalde det, og samtidig også noget undervisning og læring. Noget kulturelt, kan man sige, ja. Er der en særlig begivenhed, du vil fremhæve i mødestedets historie? Nej, der er nok mange. Specielt den første tid var meget turbulent. Mødestedet blev indstedet, og det lokale, vi havde over i bygningen hjemme, det kunne rumme, jeg skal sige, 125 mennesker, man meget ofte kom der 200. Og når så mange mennesker er sammen, så kaster det altså en masse sved af sig. Og det var meget spændende, og alle havde virkelig været på arbejde, og de havde været på arbejde 3 timer.